alle sammen lever i en skrevet bog. At der er nogen, der allerede har digtet vores historie, og vi bare lever den. Så det er sangen Happily Ever After skrevet af bandet He Is We. Kom her. Det sker indimellem, at også fordi jeg er ude af træning, at så glemmer jeg alt på stedet. Og det var det, der skete der. Så jeg tænker, vi prøver den igen. Skal vi ikke bare gøre det? Tak.
no other. Can you tell me, do I end up, do I end up happy? End up happy. Nå, jamen, jeg kommer og larmer lidt igen. Det håber jeg, I kan holde ud. Det er ikke lige så lang tid den her gang, vi løber lidt bag ved tidsplanen, men jeg har stadig nogle lækre sange tilbage til jer. Abdul. så jeg har en sang her, endnu en af dem, jeg selv har skrevet. Det er en sang, der hedder Messed Up. Hovedsageligt af mangel på bedre titel. Det startede som en working title og er bare aldrig blevet worked. Men det er, hvis der er nogen, der kender Latisha Adore, vores lille meget høje drag queen, så er det hendes absolut favoritsang, jeg nogensinde har skrevet. Den kommer her. I don't know how, I don't know when, I don't know why. Only knows that I don't trust a kind. You're the reason why, and I'll show you. You're a cheap trick, and I know you're the cheapest trick of them all. On the outside, do you look so fine? But I know that I don't trust your kind. 'Cause I don't trust you, you don't trust me, and we don't trust each other. This ain't what we need. Not that I value myself too damn high. I don't need your kind anymore. You should know that I won't tell it straight to you. You might not even notice that I am through with you. 'Cause I don't even know how to tell you. You're a cheap trick, and I know you're the cheapest trick of them all. On the outside, I don't trust your kind. 'Cause I don't trust you, you don't trust me, and we don't trust each other. This ain't what we need. Now that I value myself too damn high, I don't need your kind. So why would I choose someone like you? You're a cheap trick, and I know you're the cheapest trick of them all. On the outside, it looks so fine, but I know that I don't trust your kind. Der var ikke nogen, der bad om Michael Jackson. Så har jeg taget sangen I'll Always Remember Us This Way. Jeg forsøger at gøre det i stil med Lady Gaga, men der er ikke nogen, der kan leve op til hende. Det kan jeg lige så godt sige, som det er.
Så det bliver på en lidt anden fagon. Og den, den kommer her. On the sky, burning in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, my Arizona gold. You found a light in me that I couldn't find. Snak, det er første gang, det lød så godt. Yes. Den næste sang, jeg har med, den kan være lidt trist for nogen. Den er da i hvert fald lidt trist for mig også. Den, det er en sang, min elskede storebror bad mig om at skrive dagen efter vores morfar døde. Af den simple årsag, at vi har altid, ham og mig, haft et meget unikt bånd, eftersom at han har været den klassiske suppesteg-ismusiker, der har stået med sit klaver, der har haft rytme i og stået og spillet musik. Til alle kobberbryllupper og sølvbryllupper, you know it. Og da hans favorit barnebarn begyndte at vise interesse for musik, så har han lige pludselig syntes, at han skulle bestemme alt. Men det var hyggeligt, og jeg har lært en helvedes masse af ham, og sangen, jeg har skrevet til ham, er slet ikke tribute nok til, hvad han har gjort for mig. Men den kommer her. Den hedder Dear Grandpa. Og ligesom en ekstra lille treat, så har jeg næsten lige indspillet den her sang med The Neighborhood Studios. Så hvis du lige luller på YouTube og finder den der, så er du en skat. Think of
about the time, about our last time together, about the times we spent, and now you spend it in heaven. We talked about it all, we made it seem so all together. We were gonna go do this all together. Scenen i et stykke tid, men det er en god måde lige at komme tilbage igen. Og hvad for nogle pronomener bruger du? Hende og... hende og hun. Okay, ja. Yes. Hvad er sådan din forbindelse til LGBT? LGBTQ+. Ja. Jamen, for det første så har jeg selv med noget soul searching fundet mig selv i en kategori, der hedder, bicurious. Ja, Det er lidt imellem. Det er egentlig mere, at jeg har mandekærester. Ja. Men jeg kan ikke udelukke, at måske engang i fremtiden ville jeg godt kunne vente, så jeg var sammen med en kvinde. Men jeg er ikke, du ved, bi, fordi jeg har ikke prøvet det, jeg har ikke været i det, så jeg vil ikke sige, at jeg helt hører til i den boks. Okay, endnu. Men du har en følelse af, at det kan godt være, at det ændrer sig. Ja, lige præcis. Det er ikke noget, som jeg er låst fast i. Okay. Og jeg er meget åben over for det. Mm.
så derfor har jeg fundet mig selv tilpas i den kategori, der hedder bi-curious. Ej, jeg tror faktisk, at uden at se for meget, så tror jeg, mange, jeg kender mange, der måske kunne se sig selv i den. Og det tror jeg også, altså, fordi det mere, altså, seksualitet er meget flydende. Ja. Og bi-curious er den der måde ligesom at acceptere, at jeg er ikke helt det ene, men jeg er faktisk heller ikke helt det andet. Nej. Jeg er lidt derimellem, og det giver for mig i hvert fald noget mere åbenhed. Har du en mandlig kæreste nu? Ja, han sidder derovre. Okay, det får jeg til at sige. Om du kan være frist til at udforske det, men det ved du så det, bare ikke nu med fremtiden. Nu har jeg lige været single her for et lille års tid siden, og jeg var fristet til, altså, der var jeg begyndt at tænke i, om det kunne være, at jeg skulle prøve. Ja. Tilfældigvis så var han så min bedste ven, og så faldt vi i den. Ja. Så det blev ikke den her gang, kan man sige. Okay. Men er det nogle snakke, I har? Altså, ja, det er noget, vi er fuldstændig. Mm. Ja. Og jeg tror lidt, vi hører til i samme bås begge to, fordi det er meget det der, hvis vi ser en lækker kvinde, men vi er begge to sådan et hallo. Ja, begge vil have dem, uanset kønnet, ikke? Ja. Altså, så på den måde, det nød vi også bonder lidt over, det der med, at jeg synes, vi kan ved, han tager fandme godt ud, ikke? Ja, det er meget sjovt. Ja, lige præcis. Fedt. Og hvad så med musikken? Ja. Hvad har du spillet i dag, og du siger, du ikke optager så meget mere? Nej, jeg har en drøm om at komme ud og spille noget mere live musik. Jeg har simpelthen bare siddet fast på grund af mit mentale helbred. Og faldet i et hul, og ikke har haft så meget overskud, men jeg ved også, at det er noget, der gør mig glad. Problemet er, at jeg skal være min egen manager, og jeg har ikke mentalt overskud til at sælge mig selv. Så min grandfætter, som også er drag queen, som Latisha Adore, jeg ved ikke om I ved, hvem hun er, har været med i Far med fire bror, skal være vært på fredag. Wow, fedt. Ja. Det er min grandfætter. og de har lejet manager for mig den her gang, og så har jeg siddet i bestyrelsen. Og har ligesom har også tænkt sig at hjælpe med at skubbe mig lidt ud og forsøge at få mig i gang med lidt, fordi vi ved jo alle sammen, det er noget, jeg rigtig gerne vil. Det lød mega godt. Det lød meget dygtig og professionel. Mange tak. Ja. Jeg har også været i gang i mange år efterhånden. Jeg ser ikke så gammel ud, men jeg er 26, og jeg har nok 15 års senere erfaring. Wow. Plus minus. Hold da op. Det startede med de almindelige skolebands, gik videre til efterskoler, hvor det har været fokuseret på musik. Produktionsskole, hvor vores produkt var musikken. Og efterfølgende så har jeg haft nogle perioder på nogle år, hvor jeg har solo spillet hen over sommeren, de jobs, jeg nu kunne få. Yes. Så det er svært at finde, men jeg elsker, når jeg lige er ude. Okay. Hvordan var det så i dag? Fantastisk. Det var rart lige at komme i gang. Nu har det her været lidt mere low-key publikum, så jeg har kunnet tillade mig at lave fejl. Og det er rigtig varmt, så man kommer til at gå i stå, glemme teksterne. Det er det, jeg har frygtet mest. Så hvis jeg nu har været ude på et bryllupsjob, det havde jeg sidste år, er det ikke lige så acceptabelt. Så det er lidt mere low-key måde at komme ind i det igen på. Jeg ser det lidt som en live jam session her. Ja. Hvor folk bare har grint lidt med mig, når det så er gået i stå, og vi har kunnet tage den og komme videre. Er det musikken, du sådan drømmer af, eller håber, at du kan leve af på det? Jeg vil ønske, men jeg tror ikke, jeg kan, hvis jeg skal være ærlig. Fordi det er et stressende miljø, og det er rigtig meget pres på mig. Så jeg vil ønske, at jeg kunne, men realistisk set, så tror jeg bare, at jeg bliver den, der live musiker, hvis det her. Måske noget online. Jeg streamer også indimellem, hvor jeg både synger og laver håndarbejde og sådan nogle ting. Så prøver jeg at få et lille kreativ. Edge. Sindssygt kreativ. Jeg selv lavede min øring i dag. Nej. Jo, lavede den i går. Har du hæklet den? Ja. Ej, hvor er det fint. Det er sådan noget, jeg gør, fordi jeg kan. Ej, virkelig fint. Tak. Og hvad, nu kommer der faktisk senere jo sådan et oplæg om queer-repræsentation i musikbranchen. Okay. Ja. Det vidste jeg faktisk ikke. Nej, men har du selv nogen, er det sværere som queer, altså i musikbranchen? Nej, for jeg passer jo ikke ind i den klassiske queer-box, kan så man sige. Så på den måde er du ikke... Jeg stikker ikke ud på den måde, så der er ikke nogen, der vil vide, at jeg var det, medmindre de kom og spurgte mig, hey, hvad er din intention også, fordi nu har jeg mandlige kærester, og der er jo ikke noget, der lige skriger queer. Så... det er mest, at jeg har fået lov til at spille med til showet Kings & Queens i Brøndby. Har været med så frivillig til det nogle gange. At jeg lige så stille kommer ind i miljøet og også begynder at være med til Pride's og begynder at føle mig tilpas. Ja, fordi hvorfor er du her egentlig sådan? Ellers, altså? For det første så er jeg kæmpe supporter. Altså for hele kors. Ja. Og i og med, at jeg har en grandfætter, der er drag queen, men også er de af dem. Ja, med pronomener. Ja, lige præcis. Jeg kan lige huske ordet. Sprunget ud her i løbet af de sidste to år som non-binær.
jamen, så er det også noget, jeg begyndte at blive mere passioneret omkring. Også fordi man ser jo alt det her. Nu så jeg noget med, at der var nogen, der havde tænkt sig at skyde en pride her i Wien eller sådan noget. Alle de her ting, og det kan jo ikke passe. At bare fordi at man er, som man er, man elsker en anden person, som ikke passer ind i fanatikernes hjerne. At folk skal angribes på den måde. Det synes jeg ikke er okay. Og hvis jeg bare i min deltagelse kan hjælpe bare lidt med den her kamp, så er det der. Hvordan synes du, eller hvordan tror du, man sådan kan bygge bro mellem de to forståelser af verden, kan man nærmest sige? Det bunder i logik et eller andet sted, og der er jeg desværre et sted, hvor dem, der er meget radikale af den ene eller den anden religion, det kan være både kristendom og muslimer, whatever, eller bare har et meget gammeldags syn på verden, det er måske heller ikke lige så meget logik, hvis jeg skal være ærlig. Der er ryg med, og jeg tror desværre, at det er en tabt kamp. Vi kan prøve alt, hvad vi kan. Ja. Men før at vi kommer op på plussiden, altså at det er os, der fylder mere, at det, og vi snakker, at vi skal nok ned i 10% af de der ekstremister på den ene eller den anden måde. Udover det, så tror jeg desværre ikke, at vi får ro på det. Det er et deprimerende virkelighedssyn, desværre, men ja, desværre. Hvad tænker du, altså, fordi man kan sige, det er jo inden for miljøet her. Altså det der med at åbne op og få flere med, der måske altså ikke stikker ud. Ja. Tror du, det er muligt for fremtiden, eller hvem tror du, der kommer? Altså nu har jeg for eksempel lige selv for et par uger siden snakket med en ny veninde, jeg har fået. Ja. Og vi havde snakket om det der med at finde sig selv og finde ud af, hvad har man af seksualitet. Og hun sagde sådan, at hun ville ikke rigtig vælge noget, fordi hun vidste ikke helt, men så var det, jeg kom ind og fortalte hende om, der er jo den her mellemboks. Og hun stikker heller ikke ud på nogen måde. Hun har barn, hun er, jeg ved ikke, om hun er gift, men hun har en mandlig kæreste og sådan nogle ting, men hun er også den der, sådan, den seksualitet er flydende. Det kan ikke udelukkes, at skulle det alt det splitte op, så kunne det godt være, den kvinde i kæresten næste gang. Så det er meget relevant også at snakke om folk, der ikke stikker, eller snakke med folk, der ikke stikker ud på den måde, fordi det tog mig mange år at acceptere. Fordi jeg følte altid, at jeg skulle have den der, jamen jeg er fuldt hetero. Det er den boks, jeg skal være i, men jeg fandt mig selv tiltrukket af kvinder på den ene eller den anden måde. Og har det også fanget mig selv lige at have crush på min veninde i løbet af tiden. Det er der mange venindeflok, det har vi snakket om mange gange. Altså. Lige præcis. Og det er jo en rejse, man skal igennem. Ja. Men inden for de sidste år er jeg bare også begyndt at se, at det er noget, der ligger dybt i mig. Og begyndt at acceptere, at okay, jamen, der er faktisk også en boks til mig, som er lidt mellem. Ja. Jo, det var meget vigtigt, faktisk. Så det kan give noget refleksion, måske nogle nye måder at se tingene på, selvom man kommer klarhed, udefra. Ja, tror jeg. Ja. For mig var det klarhed. Ja. At det var faktisk okay. Ja. At der var ikke noget galt i. Jeg ikke var helt biseksuel, men jeg var heller ikke helt seksuel. Det var klarhed, at det var okay. Hvad glæder du dig mest til her i løbet af ugen? Jamen, hvad skal du opleve? Det er svært at se, fordi, eller at sige, fordi jeg skal med til dragshow på fredag med Latisha. Jeg glæder mig meget til at se min grænfætter igen. Jeg har været med til deres sidste årets ekstravaganse, og det var en kæmpe fest. Så det er nok det, jeg glæder mig allermest til. Ja. Og så skal jeg selvfølgelig med til paraden og hygge på dagen og afterparty. Dejligt. Yes. Det er godt. Tusind tak, fordi du var med. Det er mig, og tak for den smukke stemme herinde. Det er mig, der takker.